Hej, velkommen til. Mit navn det er Dennis Gamer 605 og velkommen til endnu et fabelagtigt afsnit af Grav et Hul. Det bliver et lidt specielt afsnit i denne her omgang, fordi lige nu, mens du sidder og ser den her video, så sidder jeg til GG-festivalen og sidder og hygger stille og roligt med alle de andre dejlige mennesker, der er til den her fantastiske festival. Så det bliver et lidt specielt afsnit det her. Vi kører et lidt langt afsnit i dag. Det gør vi sgu. Det bliver et dejligt langt afsnit, vi får lavet i dag. I sidste afsnit, vi fik lavet, der var vi jo hernede, og der fik vi simpelthen lavet det sidste hernede, og vi fik sat det hele op. Det eneste, der mangler hernede, sådan set, det er bare lige at få plantet alle tingene ud til der, hvor de hører til. Men det er ikke det, vi skal lave i dag. Nej. Vi skal tilbage til templet. Oh yes. Fordi jeg tænker, at nu vil jeg kraftedme lave det der lortetempel færdigt. Så vi kan jo lige så godt bare kaste os over det og gå i gang med det. Så der skal vi lige ud til templet her. Og jeg har stadigvæk ikke fået lavet mig en mining card, men der er jo også sindssygt mange sporskifte her i området, så det er sådan lidt mæh. Så det gider vi ikke rigtigt. Så det skulle nemmere bare at lige at løbe derud, fordi det ligger jo ikke så forfærdeligt langt væk. Og vi skal have lavet lidt på det her. Jeg skal lige se, hvad fanden er det, jeg mangler herovre, fordi det er jo egentlig ikke så forfærdeligt meget. Vi mangler noget glas, kan jeg se. Det er rimelig meget, vi skal finde det. Og så mangler vi noget. Så mangler vi det der GH-logo inde i selve bygningen, altså herinde i midten, helt nede i anden. Det skal vi også lige have fikset. Og så er det sådan set bare det. Det tror jeg er farters tal. Jo, så mangler vi selvfølgelig også de stole hernede. Så det er jo super. Der skal ske en masse. Men det bliver også et dejligt langt afsnit. Måske når vi ikke at få lavet alle tingene, men jeg tænker, at jeg vil prøve at nå så meget som overhovedet muligt. Tager vi lige alt det her crap, vi ikke skal bruge, og lægger ind her, fordi nu tænker jeg, nu gider jeg sgu ikke at slæbe rundt på alt muligt mærkeligt hele tiden. Jeg synes, ens inventory, det bliver sådan hurtigt fyldt op med alt muligt, hvor man bare tænker, hvor fanden har jeg det fra? Hvad skal der ske for det? Så det skal vi have styr på. Og så skal jeg også lige blande lidt mere hurtigt, sådan der. Bare lige, så vi har dem. Yes, vi skal jo have lavet enden af taget hernede. Og jeg skal lige ned og se, hvad fanden er det, vi skal bruge her. Vi skal bruge noget andesite, noget polished andesite. Og så skal vi bruge nogle trapper. Og det er sådan cirkus det, vi kommer ud i. Så det er super. Men det her har jo været en af de her fantastiske nederen dage for mig. Jeg startede jo hårdt ud med at tage på arbejde, normalt som jeg plejer, og ellers bare møde ind og sige, yes, nu er det bare 2 dage til GG-festivalen. Det her skal lige sidst, den her video er optaget i torsdags. Så tog jeg lige tænke mig om at sige, hvad fanden er, hvad dag er det i dag. Men den er så optaget i torsdags, den her video, og jeg starter også dagen ud med, som sagt, at møde på arbejde. Det går jo bare fan-freaking-tastisk. Vi skal så på et tidspunkt ud på arbejde, der skal vi flytte sådan en poolbord. Det er jo bare, åh ja, selvfølgelig. Det skal vi da bare gøre. Selvfølgelig vil man da gerne hjælpe til med det, når man bliver, når der er en, der kommer og spørger om hjælp og sådan noget. Så selvfølgelig gør man det. Og det resulterer så i, at under flytningen af det her poolbord, så får jeg så det her latterlige poolbord ned over hånden. Og det gør pænt ondt. Lad mig sige det sådan, jeg tror ikke, jeg har skrevet så højt, som jeg gjorde det. Det fuck, hvor gjorde det ondt. Eller, jeg havde i hvert fald lysten til at skrige meget, meget højt. Og på daværende tidspunkt, der havde jeg sgu heller ikke lige i tankerne, at der var børn omkring, men er der sindssyg for satan, der. Jeg tror aldrig, jeg har oplevet en så intens smerte, som jeg gjorde der. Men det var sgu en spas oplevelse på den nederen måde. Det må man sgu sige. Og det resulterede så i, at jeg måtte en tur på skadestuen, som sådan. Og lige få tjekket op på det, og se, hvad helvede der var sket. Om der var noget, der var knækket, eller et eller andet. Men det var der heldigvis ikke. Så det er jo super fedt. Så jeg har fået sådan et. Nej. Det havde været crazy, hvis jeg var død der. Det havde været crazy. Det havde været lidt nederen, det der. Det havde været faktisk talt været ret nederen. Men jeg har fået sådan et lækkert støttearmbånd på alene.
som sagde, hey, du skal lige bære det her dejlige støttearmbånd. Jeg kan se det her, det er fantastisk. Så det sidder bare her stramt. Det er helt sindssygt. Og så sagde han, du skal lige holde den der hånd i ro der en dags tid, og så bare chille stille og roligt med den, og bare slappe af i den, lad være med at gå amok med at lave et eller andet. Og så sad jeg sådan, no frapping? No frapping, what the? Ej, han bad mig om at lige holde hånden lidt i ro, og så lad være med at rundstrenge den for meget. Så sådan er det jo. Men det skal jo ikke holde mig fra at kunne sidde og tage til Gigi Festival og alt det her dejlige, der nu kommer i den kommende weekend her, eller der er i gang i den her weekend. Hvorfor fanden gider den ikke det? Der blå i had. Gider du tage os sammen og så sætte den her latterlige sten, hvor jeg beder dig om det? Så er den der tasche, de har. Sådan er det jo. Det skal jo kræftedeme ikke holde mig fra noget overhovedet. Men han bad mig altså lige om at holde den i ro en dags tid, og så nu sidder jeg her og kan med meget smerte i hånden jo lige prøve at se, om jeg kan få optaget en enkelt video, fordi jeg må sgu tage hjem, for satan, det gjorde ondt. Og det gør det stadigvæk. Altså, hvis I kan forestille jer det her med, at du har sådan en konstant dunken i hånden. Prøv at forestille dig, at står ind og bare dunker din hånd helt vildt. Konstant og hele tiden. Det er lidt ubehageligt, det må man sgu nok sige. Men sådan er det jo. Det er der ikke noget at gøre ved. Og det kan vi ikke rigtig... Ja, vi kan ikke rigtig gøre noget fedt. Nej. Der var noget polystand og sejt der. Så sådan er det. Så jeg har en lille skade på hånden, PT, som jeg forhåbentlig slipper for, når vi når weekenden. Jeg har så valgt at tage på arbejde i morgen, fordi jeg tænker, at det her, det gider jeg sgu ikke. Jeg gider sgu ikke at bare sidde hjemme og glo på grund af det. Lige i dag, der kan jeg selvfølgelig godt, fordi der gør det altså sindssygt ondt, og så er det jo sådan, det er. Men sådan er det. Nok om den her hånd, og nok om mig, der sidder og klynker. Og siger, hvor sikker jeg med min hånd? Jeg kan ikke frappe. Så det. Yes. Men vi skal videre her, og jeg kan se, holy shit, vi skal da lige have noget mad indenbords her. Det kunne da godt ende galt, det der. Hvis ikke jeg lige får taget mig sammen og får lavet noget mad her. Og nu har jeg selvfølgelig ikke min seng med, det er jo også lidt 19-agtigt nederen det her, at jeg sådan set har glemt min seng. At tage den med. Vi måske lige lave noget lys over land her. Bare lige sådan lidt midlertidigt, så vi får lidt område, vi kan arbejde i, uden at der popper alt muligt crap op her. Sådan der. Den skal ikke være der. Hvorfor har jeg gjort det? Det er jo lidt noget lort. Det er taget. Yes. Sådan der. Det betyder ikke så meget det der, at der sidder en eller anden, fordi det kan vi jo eventuelt ikke rette ved at gøre sådan der, og så bare sætte den ind. Sådan der. Og så måske også lige ret den der. Det betyder noget alligevel. Det betyder noget alligevel. Sådan er det. Yes. Så er der den der pro-bygger lige her. Stille og roligt. Det skal vi selvfølgelig også lige gøre her. Så vi får det udskiftet, og så får det på plads. Sådan der. Og vi skal lige have lavet en workbench her, så jeg slipper for også at gå op og ned hele tiden. Det gider jeg heller ikke. Fordi vi skal lige have lavet nogle trapper her, og vi laver lige en ordentlig stack, en ordentlig røvfuld der, så at sige. Sådan der. Og så har vi nemlig til, at vi kan gøre det her. Skal jeg lige passe på det der med, at jeg ikke falder ned nogen steder her. Det vil være super, super dumt af mig at falde ned alle mulige steder, hvor jeg ikke skal falde ned. Jeg skal lige over se, om taget herover er fikset. I denne her ende her. Det er det. Så skal vi bare lige ned i den anden ende, fordi jeg tænker lidt, at vi mangler det dernede nemlig. Det er lidt halvstort det her. Flyt dig nu, flyt dig. Jeg har ikke tid til det der. Lad nu. Nej, det er rigtigt, jamen. Når man nakker de der latterlige zombier. Så vælter det frem med alt muligt andet også. Gå nu væk. Lad nu. Gå nu væk, mand. Der er ingen, der gider. For helvede. Og der er en der tasche, de her. Så lige sikre mig, at der ikke
boner nogen, og så står der selvfølgelig en boner John hernede. Fucker vi lige af. Så er der en der. Og så skal vi lige ned og lave taget her også. Tænker jeg, eller har vi fikset det? Det har vi kraftedeme fikset. Fuck, hvor er jeg god, mand. Det er jo pissefedt, det der. Fordi så skal vi bare ned igen. Og det, vi skal lave nu, det er, vi skal lige lave undersiden af taget, nemlig, fordi så har vi også det på plads, hvor det ligesom spiller ind, og hvor vi ligesom får sat de sidste trapper op, så taget får en lækker udformning. Så nu tager vi lige alt det her crap her, væk med den der faklerne, dem tager vi lige med ned igen, fordi de skal ikke sidde der. Det betyder nemlig ikke så meget. Så lige ned her igen. Yes. Så vores lille makeshift trappe her skal vi også lige have fjernet på et tidspunkt. Og så skal vi her. Fordi så skal vi nemlig op og lave det her. Der skal jeg lige se. Vi kan lige så godt bruge den der stack der. Den kan vi lige så godt bruge. Og første sted vi skal op, det er her. Så vi hopper lige all the way to the top. Baby, baby, baby. Hvis jeg kan komme hele vejen op, uden at falde ned. Og så skal vi lige have den ind der, yes. Og så lige et stykke op igen her. Og så lige en anelse ud. Så vi også har styr på det. Sådan der. Nu skal jeg jo lige sikre mig, at det jeg laver, det rent faktisk er korrekt. Og måden jeg ligesom skal gøre det på, det er ved at... Jeg skal jo lige over og tjekke på den anden side her. Fordi jeg skal lige se, hvordan fanden taget ser ud derovre. Det er jo også lidt vigtigt, at vi får det på plads. Det er jo også en af de ting, fordi det er så dumt det der med, hvis jeg hopper ned og får lavet taget. Eller ikke hopper ned, men får lavet taget og hopper ned, og så er det bare fail all the way. Det gider vi jo ikke. Så jeg skal lige se her. Den skal gå derud. Yes, yes, yes. Okay. Det ser fartestalt fantastisk ud. Så vi skal have fartestalt lige have sat... skal vi se. Den skal op der, right? Og så skal vi have den der. Og så skal vi lige have noget herop også. Fordi så får den... Nej, gå nu væk. Ja, så mistede vi lige den trappe. Det var dejligt. Det er lækkert. Det var sgu da lækkert, at det hele det bare spiller på den måde der. Det er dejligt. Dejligt, det er dejligt. Det må jeg sgu give dig. Det er sgu lækkert. Og så skal vi have en trappe der, og en trappe der. Så vidt jeg kan se. Yes. Så det skal vi også lige op og sætte på plads her. Så det vil sige, at den skal sidde der. Der. Og det, nej, hvorfor, det er altid lige den sidste trappe, der lige skal spille bred, og så siger de, nej, prøv nu at høre her, mester, sådan er vi ikke. Sådan der. Så har vi nemlig det på plads hernede, og så er taget nemlig complete. Måske næsten, jeg skal lige ned i den anden ende. Vi skal lige ned i den anden ende bygning dernede og tjekke, om jeg har fået sat det op dernede. Det burde jeg jo egentlig meget gerne have gjort, men jeg er ikke helt sikker. Så det får vi lige ordnet også. Og så skal vi i gang med at lave det her GH-logo inde i the middle of the altar, baby. Oh yes, baby. Sådan der. Ej, det her kan godt tage. Det tager sgu lidt tid, det her. At vi lige får fjernet det her. Sådan der. Men sidder du til GG-festivalen og ser denne her video, så er du altså meget velkommen til at komme over og sige hej, eller... Hvis du ser mig et eller andet sted ude på gulvet, så er du selvfølgelig også meget velkommen til lige at stoppe mig og sige, hey, hvad er der, Danish Gamer, der, hvad sker der, hvad sker der, er du fresh i dag, eller hvad, ses vi på grillen, eller et eller andet. Det må man gerne. Man må meget gerne stoppe mig rundt omkring. Det er jo fair nok, det må man jo godt. Selvfølgelig, hvis jeg sidder ude og skider et eller andet sted på toilettet, så er det ikke så fedt, at du står og banker på og siger, hej, Danish Gamer derinde. Må jeg få en krammer? Eller et eller andet. Det ville være lidt, mystisk. Det ville det. Så sådan er det. Vi skal lige herned og kigge. Se om vi har fået hel på plads hernede også. Det vi mangler lige der, kan jeg se. Jeg skal lige over se på den anden side. Har vi klaret den herovre?
Nå, vi har lidt, kan jeg se. Der er lige det der. Og så skal den have noget træ der. Yes, det har vi også. Okay, vi skal have lavet nogle trapper. Vi skal have lavet nogle flere trapper. Og så skal vi lige tilbage og se, om vi har noget træ liggende i vores kister, som vi også skal bruge. Fordi det skal vi også bruge til tingene, stolperne, så jeg lige. Så sådan er det. Sådan er det. Der er simpelthen ikke noget træ. Hvad skal der ske? Skal vi slagte det træ? Det må vi nok hellere gøre, så. Det tror jeg sgu lige, vi gør det. Vi tager sgu det her. Det er sådan hurtigt overstået. Det er nok ikke så meget af det her træ, vi skal bruge. Så der er ikke rigtig nogen grund til, at vi bare går amok og fælder et helt træ lige pt. Så vi tager sgu lige det her. Hvad er det nice? Hvad er det easy? Det er rimelig hurtigt overstået, det her. Og så vokser der lige et kæmpe træ op ved siden af. Sådan der. Og der også. Yes, yes. Sådan skal det da være. Det skal da bare... Det skal da bare vokse op, lige så snart man fælder. Men vi løber lige tilbage her. Og får taget i den her side. Og så burde det være det. Så er vi næsten... Så er vi faktisk talt færdige med det her latterlige tag. Det har også taget en sindssyg krig, synes jeg. Lige fjerne ham her. Sådan. Det har taget en krig at få det her tag på, fordi... For det første så er det kæmpe stort, det her tag. Så bare det at samle ressourcerne ind til det her tag, det er jo virkelig... Det har været virkelig en tidsrøver, kan man sige. Det har jeg fandme brugt lang tid på, og jeg er rigtig glad for, at Tanser på et tidspunkt, han ligesom sagde, Ambo, du tager bare det her... Hvad hedder det? Det her polished andesite, jeg har liggende i mit hus. Så tager du bare det og giver gas på det, fordi jeg bruger det ikke. Og det er jo super fedt. Nu skal vi lige have lavet en røvfuld trapper mere her, kan jeg se. Sådan der. Så har vi i hvert fald nok. Og selvfølgelig skal du lige fuck den op der. Yes, det kan jeg da godt se. Det er der simpelthen bare en måde, man gør det på. Så nu prøver vi lige igen her. Op med den der, og den skal fartale også lige have der. Sådan der. Så kører den nemlig. Det spiller hele vejen ned. Yes. Jamen, det ser pisse lækkert ud, det her. Det gør det altså. Det må jeg sgu sige. Jeg tror faktisk talt, det her det er det største build, eller separate build, jeg har lavet i Vanilla. Selvfølgelig min bagestore, den er jo også kæmpestor. Wow, glemte jeg virkelig den? Det gjorde jeg kraftigt. Det glemte jeg lige min workbench stop. Ja, ja, det er pynt. Men jeg tror faktisk alt det her, det er det største separate build, jeg har lavet til dags dato i Vanilla. Altså single build. Fordi man kan sige, alle de andre, eller hele min bagestore, det er jo ting, der er kommet til løbende. Det er jo ikke startet ud som et build. Det er jo startet ud som, at jeg startede med at grave et hul i væggen, og så er det ligesom taget form derefter. Sådan løbende, hvor jeg er kommet på idéer til, hvad fanden der skulle proppes ind i det her build, altså det her headquarters her. Skal vi se, den er der, den er der. Yes, yes, yes. Kører den hele vejen op, det gør den. Det er lækkert, det er fantastisk. Det spiller. Sådan der. Smukt. Skal vi lige op se her. Jeg tror sgu, det ser pisse fedt ud, det her. Det gør det altså. Vi skal lige op og lave den der kasse. Der mangler vi lige. Yes, det var sgu meget godt. Vi lige fik styr på det. Og vi mangler også lige toppen der, kan jeg se. Så vi havde ikke helt styr på det alligevel. Men fuck det. Vi går over på det, og så tager vi lige det sidste her. Og sådan skal det også være. Vi skal lidt længere op, kan jeg se. Og så skal vi lige den der. Og den er fikset der, yes. Og så lige en tand mere op her. Og så skal vi lige hen. Så vi har det sidste også deroppe, yes. Vi skal nok lige en mere hen, tror jeg. Sådan der. Og så skal vi lige... Uden at falde ned her. Sådan der. Der var lige ved at hoppe ud over, kan vi mærke.
jeg var lige ved at tage springet ud over der. Det kunne jeg lige mærke. Det var millimeter, det drejede sig om. Det var sgu dejligt. Sådan der. Og så bare ned igen. Nu skal vi ind og simpelthen give gas på det her GH-logo. Fordi nu skal vi simpelthen lave. Det er en ting, jeg ligesom har avoidet. Jeg har udskudt den, hedder det. I rigtig, rigtig, rigtig lang tid. Så vi løber sgu lige ind her og siger haps og snaps, og sætter det op og giver gas på det. Fordi nu har vi taget i begge ender, det er fikset dernede, det er fikset dernede, og så er det simpelthen det her, vi skal i gang med. Og det, der skal jo stå GH. Det var planen først, at vi skulle have lavet nogle skovler og sådan noget, men det kan ikke være der. Det har jeg prøvet. Så der kan jeg sgu ikke rigtig gøre noget der. Det er sgu ikke rigtig noget, jeg kan gøre noget ved. Det kommer til at se dumt ud, hvis jeg putter noget ind i form af skovle eller andet. Så ser det bare, at det kommer til at se skævt ud af helvede til. Så vi skal have skrevet GH her. Og fået lavet et eller andet awesomt. På en eller anden sneaky måde her. Der. Og så skal vi lige en højere op, tror jeg. Hops. Sætter vi den der. Der. Og så skal vi lige ud til siden her. Et lille stykke. Ikke så meget, fordi bogstaverne skal kunne være der. Jeg tror faktisk talt, at det her det passer egentlig meget godt. Hvis jeg nu fjerner det her igen, og så lige hopper en ned. Og så hopper vi simpelthen den her vej igen. Oh shit, der var jeg lige. Jeg var sgu lige ved at lave samme nummer en gang til her. Sådan der. Og så skal vi lige fjerne den der. Eller også så skal vi bare gøre det sådan, at vi bare kører den ned her. Sådan der. Det tror jeg, det ser sgu nok pænere ud. Sådan der. Og hvor mange af dem? Den kører 3 ud. Så hvis den kommer op der, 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 der. Ja, prøv at se på det, mand. Det ligner jo bare. Det ser jo fantastisk ud, mand. Det er jo kraftigt med genial byggestil, det her. Det må jeg sgu nok sige. Sådan der, og så starter G der. Smukt. Og så skal vi bare op igen. Hvis vi kan få lov til det. Det kan vi ikke, så må vi sgu bare lade være. Bliver vi da bare helt nede, jeg er da ligeglad. Det betyder da ikke noget, vi hopper der bare op her. Sådan skal det da ikke hedde sig. Nej, nej. Det er sådan der, fordi så er der lige et lille mellemrum imellem bogstaverne. Det er også lidt vigtigt, fordi det kommer til at se dumt ud, hvis det står lige op ad hinanden. Så nu laver vi lige sådan her. Der. Og så skal jeg lige se, hvor mange er der. 1, 2, 3. Så det er midten. 1, 2, 3. Yes. It worked. Kæft, hvor er jeg genial, mand. Kæft, hvor er jeg god til det der. Nej, det er sådan en det er sådan en ting, når man laver de her E'er her. Sorry, der var lige en tusse i halsen igen. Det sker tit. Men når man laver de her E'er her, så er det sådan tit, hvis man enten laver E'et for, hvad hedder det, for lille, altså i højden, hvis det er for lavt, kan man også sige, det hedder. Så den her i midten, den kommer til at være skæv på en eller anden sneaky nederen måde. Og det, der er jeg sgu glad for, at jeg lige ramte den rigtige højde. Jeg tager lidt en gang efter. Det er lækkert. Sådan der. Det skal vi lige se her. Måske vi skal have rykket det lidt der. Det kan sgu egentlig godt være. Jeg tænker lidt, at vi muligvis lige... Kan det være der to? Hvis vi rykker den to. Nu sætter jeg lige det sidste bogstav op her. Sådan der. Fordi når vi så satte det sidste bogstav op, så sætter vi lige to ind imellem her. Fordi hvis det kan lade sig gøre, så rykker vi simpelthen det hele en hen. Så det vil faktisk sige, at den her, den skal sættes, der skal være tre. Fordi så bliver den her, den bliver fjernet. Og så kommer der. Og så rykker vi det hele en blok hen. Sådan der. Yes. That is brilliant. Just quite brilliant, you know. Så nu skal vi lige have sat det sidste bogstav op her, og håbe på, at det kan være der, og
It's all good og alt det der. Fordi så har vi nemlig completed the spilled baby. Den skal simpelthen have, hvor mange er det? Den skal have to i midten. Og så er det nummer tre her, der ligesom skal være the last one and only. Hvis vi lige gør sådan her. Bum, bum, bum. Så fjerner den der, og så skal vi bare op i højden. Kom nu. Op for helvede der. Sådan der. Yes. Så skal vi bare lige have rykket de andre bogstaver end et hak hen. Fordi så spiller det hele lige på midten. Og det er jo det, vi godt kan lide, at det hele er sådan forholdsvis symmetrisk. Selvfølgelig er der altid rum til, at der skal være lidt småfejl i stedet. Det må der godt være. Det er jo ikke perfekte ting, vi bygger her. Det er jo bare for hyggens skyld, vi sidder her og hygger med det her. Så der må godt være sådan lidt småfejl hister her engang imellem. Det sker der sgu ikke noget med. Hvis man ikke lægger mærke til det, når man ser det første gang, så gør det sgu egentlig ikke så forfærdeligt meget. Sådan der. Så skal vi lige ned igen. Oh shit, der var jeg lige ved at hoppe ned, hvor jeg ikke skulle hoppe ned. Vi skal lige samle alt det her op. Fordi så har vi lidt mere at bygge med. Og det vi så gør her, det er, at vi lige fjerner det her. Hopper op, tak. Sådan der. Og så skal vi lige hen igen. Fordi nu skulle jeg den sidste, skulle jeg have rækken rykket en enkelt gang. Nu har vi fjernet den bagerste. Det var ikke gedet, det der. Det var edet. Så nu tager vi lige den der. Og kører den hen der. Og så får vi lige det her på plads. Vi rykker det der der. Og så hvis vi lige gør sådan der. Og så fjerner den der. Så vi ligesom har noget at arbejde ud fra. Så kan vi også lige fjerne den her oppe i toppen. Yes, bum. Den der, den der. Og så skal vi hen igen. Det er et pillearbejde, det her, det må jeg skulle sige. Det er det altså. Det der med at kravle op og ned hele tiden, det kan jeg sgu godt mærke. Det kan man godt blive lidt træt af i længden. Men det skal jo gøres, hvis lortet skal virke. Det var gedet, vi fik rykket en tak hen. Og så er den på plads i hvert fald. Så skal vi lige hen og have taget det sidste her på edet. Og det vil sige, at det er fartes talt lige her, vi skal op. Hvis den får lov til at være der. Fordi så er der en der og en der. Nej, der kommer sgu ikke til at være to mellem. Det er sgu da mig, der sidder og roder lidt rundt i det. Der kommer ikke til at være to mellemrum lige nu. Fordi så bliver der ikke plads. Og oh, crap. Goddammit. Det kan vi ikke. Åh, så skal vi ned, mand. For det helvede der og stille. Der kommer til at være et imellem her. Og sådan er det. Så må vi lige sætte den på der. Nej, for helvede, den skal ikke på der. Der skal være to sådan der. Yes. Og nu bliver det jo lidt noget rod det her. Nu har jeg jo lavet et eller andet, der ikke passer. Skal vi se, hvor mange er der der? Er der ikke to imellem? Der er to der. Så er der to imellem. Den der. Hvis vi nu laver hovedet. Kan vi gøre det tyndere? Vil det se godt ud, hvis vi lavede hovedet tyndere? Fordi ellers så passer det sgu ikke det. Der er to mellem der også, ja. Vi gør sgu noget andet. Vi laver ed. Det laver vi kraftedme til et tyndt del. Det skal vi lige overhente det der. Ups, så er der den der. Tager vi lige alt det her dejlige halløj her, der ligger her og flyder. Sådan der. Så laver vi simpelthen edet tyndt. Og det gør vi simpelthen ved, at vi gør det på den her måde. Fordi så passer pengene nemlig, så er der nemlig to mellemrum i hver side og all over. Og det kan vi godt lide. Så er det kraftedme symmetrisk. Så skal vi bare lige pille det her ned.
Oh yes, baby, baby, baby. Så er vi færdige med det. Vi skal bare lige have noget lys på. Og der kan vi jo gøre det, at vi kunne jo sætte det på bagsiden. Kan jeg lige være her? Det kan jeg fandme godt. Det er lækkert. Vi sætter lidt lys der. Lidt der. Der. Nej, måske ikke lige der. Det ser lidt dumt ud, hvis man kan se faklen bagfra. Sådan der. Og så skal vi lige... Kan vi lige få lov i det? Det ville være dejligt, hvis vi kunne få lov i det der. Du. Så sætter vi en fakkel der. Sådan. Bare lige så der er lidt dejligt lækkert baggrundslys på tingene. Ikke? Så det ser pænt og frisk og flot og smukt ud. Og der skal vi... Glemte jeg hovedet, mand. Wow. Det går pisse godt, det her. Sådan der. Så skal vi bare lige om i, kom nu, der. Og så lige smide den sidste fakkel der. Yes. Sådan der. Så spiller det. Så er det kraftedet med done and shitty fucking done for the win her. Oh yes baby. Nej. Oh crap. Der var sgu lige en tand længere ned, end jeg havde husket. Skal vi se, hvordan ser det ud? Hvordan ser det ud? Ja. G-E-H. Nice. Og den er bare centreret med i der, så det passer med den. Ej, det er fandme lækkert, det der. Det er jo bare pisse lækkert. Og vi har fået glas op der, og det hele, det spiller bare, og det er bare freaking fantastisk. Vi har bare det hele nu. Det er sgu lækkert. Nu skal vi bare lige se. Vi skal have noget sand. Til noget glas. Det er jo også vigtigt, at vi får det på plads. Fordi det sidste, vi farter selv mangler, det er vinduerne. Og så er det... hvad hedder det? Stolrækkerne her. Men jeg tænker, stolrækkerne, det kan jeg sgu lave off-cam. Det er det aller sidste, vi mangler herinde. Og det er sådan en lille bitte bagatellagtig nederen ting, at det behøver sgu egentlig ikke at komme med i et afsnit, da jeg sidder og ruder rundt med sådan noget. Det er sgu lidt ligegyldigt. Det kan jeg sgu ikke bruge et afsnit på. Det synes jeg, det vil være lidt fail. Ja, i dag, der sætter vi stolerækker. Velkommen til. Det vil være sådan lidt, nej, det laver vi sgu off-game. Det tager sgu heller ikke så forfærdelig lang tid. Det ville sgu tage et par minutter at sætte det op, så ville det overstået. Men nu er templet her. Plus minus lidt glashister her i nogle vinduer. Er det her done? Og så tænker jeg, at farterstal, den næste ting, vi så laver herindefra, det bliver simpelthen, den næste video, der kommer herfra, det bliver simpelthen en fremvisningsvideo af det her tempel i al sin glorie, i al sin, i al sin, ja, du ved, det ser bare fedt ud. Hvorfor har jeg nu gjort det der? Så nu sidder, det er fordi, jeg sidder og snakker. Så tænker jeg mig ikke om. Så sidder jeg ikke og følger med i, hvad det er, jeg selv sidder og laver. Det er sådan lidt fail, faktisk talt. Fordi nu mangler jeg kraftedet med vinduer. Øj, mand. Skal vi lige ned og lure og se, om der er noget glas? Om vi har noget mere glas dernede? Det håber jeg. Jeg håber det. Men ellers så er det sgu også bare det. Altså, fuck det. Ja, det betyder ikke noget. Så må vi jo bare lave noget hurtigt. Men jeg håber, at vi har. Jeg håber, at vi har noget glas liggende. Det kunne være lidt dækkert. Så vi ligesom slap for at skulle lave noget helt nyt. Nej, der var tomt der. Men noget glas her. Det er granit og crap. Det er også, ej, det er også granit. Og vi havde træ. Yay! Fantastisk. Vi havde træ. Og vi har 40 der. Okay. Yes. Og vi har også pink dye. Very nice. Super. Redstone pink. Oh, fuck, mand. Det er det forkerte glas. Damn it. Why you do this to me? Har vi seriøst ikke noget? Det tror jeg faktisk, jeg har. Hvor er det dog nederen, at der ikke er noget glas at finde. Vi har noget sand. 8 stykker. Det er sgu flot. Det er virkelig flot, det her. Det er virkelig, virkelig flot. Ved du hvad? Det siger vi bare, fuck it.
Jeg får sat det sidste glas i, får lukket hullet her, får sat stolene ind, og så i næste video henne fra GH, så er det simpelthen fremvisningsvideo, vi får ud af det. Men jeg håber, at du nød det her lidt lange afsnit herinde fra Gravet Hulserveren. Og selv om du er ude på GG-festivalen i den her weekend, så er du altså meget velkommen til at komme over og sige hej og sige, hvad så der sker der? Er du fresh? Eller et eller andet. Men du er i hvert fald velkommen til at komme over og sige hej og komme ind derovre for at tage et billede eller et eller andet den slags, hvis du også har lyst til det. Jeg står til rådighed, hvis man kan sige det sådan. I er meget velkomne i hvert fald, fordi jeg vil helt klart gerne sige hej til de folk, der sidder og ser min video, det kunne være super, super awesome. Men som sagt, mit navn er Dennis Gamer 605. Jeg er til GG Festival lige pt. Og ses vi derude. Det håber jeg. Hej hej.